Hej, det er Hangis og Charlotte. Vi vil gerne fortælle lidt om månefaser, og det vil vi gerne gøre ved at vise jer på det her billede, som I kan se på skærmen, hvad det er, der sker. Og Hangis, han vil gerne lige først forklare lidt om det først. Yes. Der vil altid være en halvdel af månen, der er oplyst af solen, og der vil altid være en halvdel af månen, som ligger i skygge for solen. Dog er det forskelligt, hvor meget vi fra jorden kan se af den oplyste halvdel. Det er på grund af månens placering i forhold til solen og jorden. Månen har 4 faser, som er defineret ud fra månens placering i forhold til jorden og solen, og det vil Charlotte gerne fortælle yderligere om. Yes, og så vil jeg gerne lige sige noget til det, Hangis sagde, eller vise noget til det, Hangis sagde. Her på billedet kan I se her på alle de måner, som så er rundt om jorden, eller det er selvfølgelig den samme måne, men forskellige steder rundt om jorden, kan I se, at der altid er en halvdel af månen, der er oplyst af solen. Uanset hvor meget, hvis nu for eksempel månen den drejede rundt 100 gange hele tiden, sådan 100 gange rundt om sig selv, imens den drejede rundt om jorden, så vil det stadigvæk være en halvdel af månen, der er oplyst af solen, fordi det er aldrig den samme halvdel, men der er altid en halvdel, der er oplyst af solen. Og så her oppe i toppen, A, B, C, D, E, F, G og H, kan I se, hvad vi fra jorden sådan kan se, hvad der er oplyst af månen. Så vil jeg gerne lige fortælle lidt om faserne. Først har vi nymånen, som vi ikke fra jorden kan se, da hele den halvdel, som ikke er oplyst af solen, altså den, der ligger i skygge, den vender hen mod jorden. Det kan I se her i A'eren. Alt det mørke og sorte her, det er, hvad vi kan se på jorden, så vi kan faktisk ikke se månen. Måske et lille omrids, men det er det, der er kendetegnet ved nymånen, det er, at man ikke kan se månen. Og så er det næste, vi har, det er tiltagende. Det er, hvor månen, hvor man gradvist kan se større og større dele af månen, da vi kan se mere og mere af den belyste del af månen. Og det er så her B og C og D, hvor man sådan, det kan se her, A, der kan vi ikke se noget, det var nymånen. B, der kan vi begynde at se lidt mere af månen. Og C, hvor den er her, der kan vi se halvdelen af månen. Og D, der kan vi så se 3/4 af månen. Og så er det så, vi kommer til E, som så er fuldmånen. Og der kan vi så se hele den belyste del af månen, fordi at den står i front mod solen og mod jorden på samme tid. Så kommer vi over til F, som så er en aftagende selvfølgelig, fordi der begynder man sådan at kan se mindre og mindre af lyset på månen. Eller ikke lyset på månen, men det der er oplyst af månen selvfølgelig. Og så ender vi så igen ved nymånen, og sådan går det rundt i ring. Og så vil Hangis lige afslutte med lidt. Ja, månen den vender altså altid med den samme side ind mod jorden. Og det skyldes, at mens månen drejer rundt om jorden, drejer den også en gang rundt om sig selv. Og det tager omtrent 27 dage for månen at dreje rundt om sig selv. Og det kan vi så, det der med, at månen altid har den samme side ind mod jorden, det er, at når den starter her, så lad os sige, at man holder en finger på jorden, og så drejer rundt, så vil man altid holde front ind mod jorden. Og samtidig med, at man har front ind mod jorden, har man drejet en hel omgang rundt om sig selv, når man kommer tilbage til A. Og det kan man selvfølgelig også gøre ved at stille sig rundt om en stol, holde en finger på stolen, og så dreje rundt om stolen, så har du stadigvæk front mod stolen, men du har drejet en runde rundt om dig selv. Det var, hvad vi havde om månefaser.